Sophie og Jasmine, de... Jeg benigter ikke dig, dear. Hvor er de? Sig det! In the basement. I spændte fide. Hvor er SB? I don't know! Hvad siger du? I have no idea! Er du svensker? Ich bin deutscher! Ich komme auf! Hvor er SB og Jasmine? Ich habe no idea! Tal dansk, menneske! I Deutschland kommst! Fuck, he is wearing a toupee!